godt i mål! Tobias White Møller Jensen! Højre. Mads presser Tobias allerede op i tårnet. Det går så stærkt. Skal vi have en kamp allerede her i første runde? Ej, de bliver nødt til at trække vejret. Mads er tændt. What did he say? Det skal jeg lige love for. Kan man være overtændt? Ja, det kan man sagtens. Han spænder meget. Flot der, Tobias. Tobias skal have paraden op. Kig på ham, Tobias. Keep on. Sådan, der træk vejret ned i tempo. Everybody stay calm. What's the procedure, everyone? What's the procedure? Stay calm! Kom, kast nogle chat. Men Mads vil gerne slå hårdt, ikke? Kan du se? Mads vil slutte. Ja. Mads vil have en hat-trick. Det er ikke altid en fordel. Oi. Hvis den anden, han får den anden luk. Han skal op og parate. Ja, det er top nok. Keep on, flyt dig rundt. Tobias, der flytter sig tilbage. Det er Mads, der presser. Ja. Ej, men han er helt åben. Ja, han er helt åben. Han igen foran den. Jeg tror, drengene skal trække lidt værre. Ej, Tobias. Tobias bliver talt allerede. Ja, det er lov. Ej, han tror, han er færdig. Ja, han ligner ikke en, der har lyst til det. Han synes ikke, det var sjovt. Det var ikke det, han havde regnet med, der gik derhen og blev blæst. Nej, han skal simpelthen... Det er svært, når man står i kampen, så eller lige midt i centrum af det hele, men overblik og kig på ham, yes. Sådan. Bare tro på det selv. Og flyt den, når en anden, han svinger lidt. Kig på ham, op med hænder. Sådan, kommer tilbage til mig. Der er mig igen, Mads. Han ligner jo en dæmon derude på føde. Ja, men han venter lidt. Ja. Han venter, han glider. Ja. Kan man blive ved flere runder, sådan der? Det er jo spørgsmålet. Skal Tobias bare holde ud? Skal han holde ud, han skal blive med. Skal han huske på meget? Ja. Flytter. Kig på ham. Og igen foran. Der var han kører ud, han bliver ramt. Ja. Mads bliver ramt igen! Mads er det! Det er fuldstændig tætte! Tobias går! He needs some milk! Hvad sker der? Nej! Hvad sagde jeg til dig? Nej! Hvad sagde jeg til dig? Nej! Nej! Er det okay? Nej, jeg kom, så du kan ikke komme op. Well, no fucking shit.